Hej YouTube! Hej. Hej, vi vil lave en paintball-video. Ja, det er inde på It's Jerry and Harry, en server, som vi kender. Og der er mega fed paintball-arena. Der er også Believe, der er MA. Bare, den står nede i, IP'et står nede i beskrivelsen, så I kan bare join. Altså, der er mange ting. Der er paintball, der er MA, Der er tre slags for MA. Ja, og der er survival Survival games og spleef. Se, nu begynder den dernede. og Hunger 3, Games. 2, Så nu begynder vi. Jeg er på Og blå. man starter med 3 stack snowballs. Jeg er Der er en, på rød. der sprinter, kan jeg se. Nej, jo, det havde han. Hvad var du på, Anton? Jeg er på rød. Ja, jeg er på blå. Du dør så meget. Altså min taktik, det er bare at skyde dem, der står i vejen, og så bare løbe ind, og så tager jeg alle sammen bagfra. Yeah! Fuck, man. Jeg får dem alle. Nej, ja, der var en, der tog mig bagfra. Jeg døde også. Det er ret svært, men jeg kan lige vise. Det... Ja. Så vil vi stoppe videoen, tror jeg. Ja, vi vil bare lige vise det. Vi er ikke særlig gode til, at vi har prøvet det første gang. Nå. Skal vi finde hinanden og lave en lille krammer, ikke? Kom her, Anton. Kom. Se. Vi ses. Jeg står her. Vi ses, YouTube.